Så skal vi til at træne lidt med støvsugeren igen, ikke? Kom bare herhen. Kom. Er I dygtige? Åh, det var godt. Det var godt. Kom bare herhen. Nu var jeg i dygtige. Det var godt. Ja, der er ikke noget at være bange for, nemlig. Hvad kan du være bange for? Åh, er I dygtige herovre? Det var godt. Det er spændende, den støvsuger nu, hva? Er I seje? Hvor er I seje, det var godt. Så kom. Kom bare alle sammen, det var godt. Godt, I kommer. Er I dygtige? Kom. Super godt. Ja, det er slet ikke noget at være bange for. Jeg er ikke noget at være bange for. Hvor er I dygtige? Ja. Også gode til at rode. Det er I. Hvor godt. Hvor er I søde. Hvor er I søde. Kan I sove godt? Det er godt.